Halløjsa, Anna og Ida. Tillykke med de 13 år i dag. Jeg vil bare lige hurtigt hoppe forbi for at ønske jer et kæmpe tillykke med fødselsdagen. Og jeg har jo set, hvordan I er gode til at spille mine sange. Det er så fedt, mand. Og skal vi ikke lige tage og spille et bid af en sang, som jeg har hørt, I godt kan lide, inden jeg smutter videre igen? Tro på dig selv, for hele verden venter på din hjælp. Tro på dig selv, for du er helt unik, det ved du vel. Og hvis bare jeg kunne ryste dig, tage dig op og trøste dig, fortælle dig, du er god nok som du er. Ja, tro på dig selv, vi smutter snart fra alligevel. Tro nu på jer selv. Yeah. Kan I have alle tiders fødselsdag? Og så håber jeg virkelig, at I ved, at I er gode nok, præcis som I er, begge to. Tro på jer selv.